Det vi har forsøgt at undersøge med vores forskningsprojekt, det er jo, hvordan fod på gulv, som er den her tilpassede folkedans med live musik, hvordan det påvirker dem, der deltager. Deltagerne har været voksne med psykiske sårbarheder, og det har også været udsatte unge. Der er nogle af dem, der har diagnoser, men det er mere den her sociale angst, der måske bliver tydelig. Inden vi gik i gang, havde vi en hypotese om, at det måske kunne øge noget trivsel, og også at det kunne mindske noget ensomhed. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være lige så sjovt, som det faktisk var. Jeg synes, det var ret grænseoverskridende den første gang, men ellers så synes jeg, at det har været et virkelig sådan spændende og fedt og sådan godt humør. Generelt hører jeg fra jer, at det var grænseoverskridende, det var angstprovokerende, og det var ret utrygt, fordi I anede ikke, hvad det kom til at gå ud på. Det var rimelig klart linjen fra jer alle sammen, at I ikke var dødimponeret. Det blev I til gengæld. Helt ind til benet, så har vi jo forsøgt at formidle den glæde, der er ved musik og dans, når det hele det går op i en højere enhed. Men vi har brug for nogen, der kan tage os i hånden for at vise, hvordan vi kan bruge dans og musik som et fælles sprog og få glæde af det. Det vi målte på, det gik på emotionel trivsel, social trivsel, psykologisk trivsel og så en total trivsel. Der var også en, der handlede om ensomhed. Om kan det gøre noget ved det? De går alle sammen i den rigtige retning. Der er faktisk signifikant forskel. Det betyder, at det ikke er tilfældigt. Så det vi er sådan temmelig holdt op, det har vi ikke regnet med, at det var så tydelig en forskel. At det faktisk gør noget ved trivsel. Og skal man sige, hvorfor søren er det sådan, at det her med at danse, det forbedrer det? Vi sidder ikke og taler om, hvorfor vi har det, som de har det, og hvad skal vi gøre ved det. Vi kan ikke nødvendigvis altid rykke en hel masse ved at tænke en hel masse. Nogle gange er vi nødt til at opleve det. Og igennem den her oplevelse, så sker der noget hos individet. Og det giver det her tilpassede folkedans jo virkelig en mulighed for. Netop fordi, at det var så struktureret, så var der ikke nogen, der følte, at jeg skal kunne noget på forhånd, eller vide det her på forhånd. Du fik at vide, at det er sådan her, du gør det, det er sådan her, du gør det. Så kommer man jo til at danse med nogen, man måske ikke lige havde regnet med. Det er jo en grænse, jeg aldrig vil overskride i min egen, eller jo, nu vil jeg jo, men i min fritid. Det var sjovt, og det var hårdt. Der er sådan virkelig mange historier, der fortæller om den her enormt fine rejse fra at tænke, det går der aldrig til. Det er skide sjovt, og jeg kommer til at savne det, når det ikke er her mere. Jeg havde godt nok nogle ængsteligheder omkring at deltage, men det jeg oplevede var faktisk meget anderledes end det jeg troede ville ske. Jeg skal ikke nødvendigvis stole på min ængstelighed eller på alle de her bange anelser, jeg har om, hvad der skal ske, fordi når jeg træder ud i det, så kan jeg en hel masse, og jeg oplever, at jeg er en del af noget. Kunsten i det her projekt som både musiker og danseinstruktør, det er ligesom at have hele tiden fingeren på pulsen eller fingeren på danserne og deres behov, og så få det tilpasset, sådan at de får den her succesoplevelse med, at de føler, at de lykkes med dansen. Og samtidig så det samarbejde, der er imellem danseinstruktører og musikere, er også meget vigtigt. Man er nærmest med i rygsækken og kan reagere på et lille bitte signal, og det kan være et tempo op eller tempo ned, eller at nu stopper vi, eller forlæng lige perioden en lille smule, vi skal lige have de sidste med. Og se på damer, 4, 5 og 6. Man kan faktisk blive del af et fællesskab, uden at man behøver at kunne alt muligt i forvejen, eller man behøver at have store sociale kompetencer. De føler sig ret ligelige, når de danser, og de føler, at alle kan være med. Man kan komme ind med lige præcis, hvordan man er fysisk, lige præcis, hvordan man er psykisk. Lige på den dag kommer man ind i rummet og deltager på sin egen præmisse. Men det vi oplever er, at når de starter med at danse, så har de faktisk lyst til at blive ved med at danse. Folkedans behøver ikke at være sådan noget, hvor det er, du skal være perfekt. Hvis det går galt, så kommer der sjov ud af det i stedet for. De unge mennesker, det samfund, de er en del af, er jo et, der er meget fokuseret på individet og fokuseret på, hvad kan jeg, og hvad skal jeg, og hvad bør jeg. Og i det her rum er der ikke så meget fokus på individet. Man får bare et større fællesskab, når man danser med folk, for jeg har faktisk selv gået til sådan hiphop og sådan noget, men der danser man ligesom mere på et hold, end man danser sådan hånd i hånd, så jeg synes faktisk, at
at folkedans er ret sjovt. Mange af vores elever er jo rigtig, rigtig stille og er meget sig selv. Så at se dem gå ud og tage andre elever i hånden, som de ikke kender, og danse rundt med dem, og huge og heje og grine med nogen, de normalt ikke er sammen med, det er jo toppen af det, man gerne vil opnå med de unge mennesker, ikke også? At de kan gå ud og være sammen med andre på den her måde. Det er jo ikke noget, de gør normalt. Cirklen af vennerne er blevet større. Jeg er så glad for det. Altså, det er helt vildt. Jeg er meget svært med at snakke med nye mennesker. Dansen der har jo gjort mig bedre social og sådan bedre til at slappe af. Jeg kan bare gå op og snakke med folk nu. Vi havde jo også nogle spørgeskemaer om ensomhed. På tværs af den samlede datagruppe, der er faktisk et signifikant fald i ensomhed, hvilket jo er rigtig, rigtig positivt. Man ser det simpelthen ført ud i livet heroppe, at et menneske, som er måske lidt indelukket, lige så stille bliver løsnet op, og vi får smil, og vi får grin. Det er dejligt, vi vil gerne med til danse. Nu er det nogen, jeg vinker til, og jeg møder dem nede i byen og sådan noget. Og de er glade, fordi vi har nogle glade oplevelser sammen heroppe. Men vi havde jo også et stort ønske om at undersøge, hvad sker der egentlig med kroppen. Der har vi haft de her sensorer, der har målt, hvor mange skridt der er taget, hvad sker der med hjerterytmen, hvordan bevæger de sig osv. De synes, det er hårdt, men igen, så sker der noget over tid. De bliver faktisk bedre til at være i høj aktivitet, det vil sige, at deres hjerte pumper ikke lige så meget i slutningen af forløbet, som det gør i starten, fordi at de ligesom får opbygget en bedre kondition. Så deres krop bliver bedre til at bevæge sig, og de bevæger sig også mere til slut end i starten. Det her, det har vist mig, at jeg rent faktisk kan koordinere min krop efter det her rytme og melodi og sådan noget. Man er sådan lidt op i et højere humør lige nu, så det er bare mega fedt. Man får energi, der sker noget også hormonelt i kroppen, når man bevæger sig meget. Det som gør, at man oplever, at man kan noget mere, man mestrer, og man får en positiv oplevelse, som gør, at man får lyst til at gøre det igen. Det her studie fortæller endnu en gang historien omkring, at det fysiske og det mentale, det hænger sammen, også det sociale. Jeg har selv opsøgt, om der var steder, hvor de lærte folkedans, så jeg kunne melde mig til at gå til det måske. Det kunne være fedt nok. Det har været, og stadigvæk har betydning for den måde, de agerer på, når de skal tage en ny opgave eller møde nye mennesker på. De er lidt mere modige. Den der usikkerhed, de har haft før, den har de stadigvæk. Men de har fundet ud af, at den kan man faktisk godt overvinde. Og så selvom man er usikker på noget, så kan de faktisk godt få en god oplevelse ud af det alligevel. Selvom der er rigtig mange tanker om, hvordan kan vi tilpasse det og styre det på en god måde, så der er tryghed, så handler det om, at de får lov at være og får lov at have adgang til den her fantastiske oplevelse, det er at danse sammen med andre og blive glad af det og grine af fejl og alt muligt. Det er det, der gør, at man rykker sig, og man tænker, jeg kan godt. Kulturen er til for mennesket. Det minder os om, hvorfor er det, vi er mennesker, og hvad er det, jeg kan mærke, og hvad er det, jeg består af. Det handler ikke om at være sårbar, eller have andre former for begrænsninger. Aktiviteten er tilpasset det, men det er ikke det, det handler om. Folkemusikken og dansen er ikke en vårflue. Det er ikke noget, man har hittet på i går eller i forgårs, men noget, der har været i vores kultur igennem mange hundrede år, og noget, der har været forfinet gennem mange hundrede år. Det har så meget godt med sig. Altså, det kan så mange ting. Nogle har sådan virkelig, jeg savner det, og jeg kunne godt tænke mig, at der bare noget mere af det. Så jeg håber, at det får liv herefter fortsat.